akan masuk. Makan. Og se der bølgerne. Ja. Du kommer derop her. Sprøjter det op med om lidt. Hør, lige nu. Det der. Prøv at se bølgerne. Ja. Hele vejen hen. Watch the wave! Wow, look at the wave!
Yeah. Hele vejen hen. Se der bølgerne. Ja. Nu kommer det op her. Nu sprøjter det op om lidt. Hør, lige nu. Det der. Nu se bølgerne. Watch the wave! Wow, look at the wave!
Yeah.